2.000 subscribers har jeg fået eller mærkelig grund. 2.000 mennesker ser mig, eller i hvert fald er abonneret til mig for at følge mig det, jeg laver. 2.000 mennesker virker måske ikke for meget for sådan nogen som Husum eller Morten Mønster, men lige mig i Horsens, som bare laver YouTube som en joke, eller joke, eller hobby, eller whatever we call it, så er det ret mange. Jeg har tænkt rigtig meget på, hvad jeg skulle lave, da jeg fik 2.000 subs. De fleste vil nok tænke, at man skulle lave en form for special, eller hvor man gør noget mega crazy, eller gå ud over sig selv, eller bare gør noget, du ved, specielt, fordi det er 2.000 special. Men det slog mig lidt til sidst, at jeg egentlig bare tænkte, hvorfor lave noget specielt på én video, når du kan lave noget specielt ud af alle dine videoer? Så vil jeg hellere bare gøre ekstra meget ud af alle mine videoer for jeres skyld, end jeg bare vil springe ud i et eller andet mega special. Jeg vil helst gerne gøre alt, jeg ser special. Så når det er sagt, så sidder jeg her foran jer og kunne godt tænke mig bare for en gang skyld bare lave en real talk til jer fra mig. Morten Laursen. Ikke Morten Far, men Morten Laursen. Jeg snakker ikke så tit mere, uden det har en joke-agtig sammenhæng, eller hvis jeg sidder for eksempel og streamer. Fordi jeg er meget sådan, jeg kan godt lide at levere. Jeg elsker at levere entertain, og jeg prøver at levere på den bedste måde i alle mine videoer. Derfor vil jeg synes lidt, at hvis jeg bare lavede en video, hvor jeg bare var direkte sådan her, så ville det være meget kedeligt for min egen smag, men det er jo selvfølgelig en anden måde, I takler det på. Så lad os bare prøve det her. Lad mig prøve at vise min taknemmelighed med sådan en 1-2-1 video her. Jeg har ramt 2.000 subscribers for ikke så lang tid siden. Jeg kan ikke sige den præcise dato, men jeg sætter stadig lige så meget pris på det. Da jeg startede på YouTube for mange år siden på den her kanal her, jeg ved, det er rigtig kliché, ikke, mand? Jeg startede den her kanal tilbage i en sommerferie i folkeskolen på grund af en joke, jeg lavede med en klassekammerat. Jeg var egentlig færdig med YouTube på det punkt, men på en eller anden måde så endte jeg her, hvor jeg sidder nu. 2.000 er måske ikke meget for nogle mennesker, fordi der er nogen her, der sidder med 70.000, 80.000, 100.000, whatever. Men man skal jo alle sammen starte et sted, og jeg er på 2.000 nu. Og så kan det være, der er gået 10 år, 5 år, whatever, men kommer jo forskelligt for alle mennesker. Jeg kan ikke forklare, hvor meget jeg sætter pris på 2.000 subscribers. Eller 3.000, eller 1.000, altså, jeg kan ikke forklare det nok. Det er svært ofte at kunne vise sin gratitude, synes jeg, og det er også derfor, jeg hader lidt det der med at lave special. Fordi jeg vil hellere bare sætte pris på mit audience konstant, i stedet for at skulle lave en special ting, bare fordi jeg rammer et bevidst nummer. Men det skal stadig ikke stoppe med, at jeg bare lave en form for tak. Fordi som klichéer alle sammen siger, jeg vil ikke være her, hvis det ikke var for jer, der ser med, som jeg så kalder børn. Stadigvæk af en grund. For da jeg ramte 1.000 abonnenter til 2.000 nu, har jeg lavet rigtig mange mærkelige bedrifter på min kanal. Det var fucking feministisk, ja! Vi skal have alkohol! Vi skal bare være mega stive, vi går op på det. Der er faktisk gået lige præcis 2 år rent faktisk. Det var også i juni 2019, hvor jeg ramte 1.000 subscribers. Så det er lidt sjovt. Som sagt, da jeg startede på YouTube, var det bare en ren joke sammen med en af mine kammerater, hvor vi lavede prank calls. De videoer kan jeg desværre ikke finde, fordi jeg har privet dem, fordi det var noget værre bullshit. Mit navn er Niels. Ja? Jeg skulle bare vide, om du vidste, mit navn var Niels. For det er jeg altså. Nej, det kender jeg ikke til. På det tidspunkt, hvor jeg lavede de prank calls og oplevede, var jeg egentlig færdig med at være YouTuber. Det her, det er ikke min første kanal. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det før. Jeg har haft 2 forskellige kanaler før i tiden, tilbage da jeg gik i folkeskole. Hvor da den ene havde sådan like næsten 7.000 subscribers. Og det var på grund af subbot, ikke fordi jeg var god til det. Det var virkelig en mærkelig fortid for mig, og jeg ville ønske, at jeg kunne vise jer klippene, men desværre er de filer gået tabt i en harddisk, som er gået i stykker, så det er ret trist. Alt mit lort lå på det. Kom op i huset, morgen. Jeg vil vise dig rundt til seerne. Alle dine dejlige subs, ikke? Lad os gå efter noget andet denne gang. Så man kan godt kalde jer meget en YouTube-veteran, og har været på den her scene i meget lang tid. Jeg har bare aldrig tænkt på YouTube, som jeg gør nu. Første par år med YouTube-kanalen, der lavede mest bare interne videoer til mig og mine venner, og til da jeg gik på efterskole, og du ved, generelt ting, vi bare så som venner, som jeg aldrig tænkte skulle ud til bredere publikum, fordi der var ikke rigtig et bredere publikum. Det ændrede sig ret meget tilbage i 2018, hvor det er, jeg begyndte at få attention for folk som Marcus HD og dig og til pis. Maria vil knalde som mig, når hun hører min diss. Det er ikke en rigtig bas som Osama Bin Laden. Du er gold som Mario Kart. Du er gold som Mario Kart. Hvad? Alt muligt, fordi jeg lavede det diss track til ham. Og lige pludselig begyndte at komme seer som regelmæssigt summe videoer og kommenterede og likede fast. Det var egentlig i 2018, jeg egentlig tog den beslutning at prøve at faktisk at være en ordentlig YouTuber. Prøve at snakke til et punkt, eller snakke til publikum og snakke til folk, som rent faktisk gav et fuck for, hvad du lavede. Og det var der, det begyndte at gå op for mig også, hvad jeg egentlig havde tænkt mig at lave min channel, fordi jeg havde ikke lyst til at være ligesom alle andre. Hvis du godt kan nøjes med x antal visninger, jamen så kan du... Ja, så kan du lave, hvad fanden du har lyst til, basically. Nå. Så må jeg hellere lade være at lave, hvad jeg har lyst til på min YouTube-kanal. Så må jeg hellere opgive alt håb og slette alle mine idéer.
Fordi det siger det jo, at man skal gøre. For en af de største grunde til, at jeg egentlig ville lave YouTube til at begynde med, var fordi jeg synes, der er så meget plat lort på den her platform, dansk YouTube. Mudbangs, viser min lejlighed, du ved, alt det der mainstream YouTube, og jeg vil bare ikke være ligesom det. Så lige fra starten, så har jeg altid gerne vil bare skille mod at være fuldstændig anderledes, og være noget, som man i hvert fald ikke ser normalt. Og jeg har altid været inspireret af folk, som spørger Kasper, fordi han er mega edgy og mega overstregen. Det er egentlig også det, som der kinda har defineret mig indtil videre, det er det der med at være overstregen og mega edgy og ikke give et fuck overhovedet. For det er det, jeg gerne vil nå ud til os. Det afspejler meget i, hvem jeg er som personlig også, fordi jeg er meget sådan sort humortype, og jeg giver virkelig ikke mange fucks for, hvordan folk tænker om mig og den slags ting. Så hvis jeg kan udtrykke det på jer på den måde, som jeg gør, I sætter pris på det, så synes jeg klarer det meget godt. Jeg har aldrig sådan for real snakket om, hvordan mit liv er ud over YouTube. Det er ikke fordi, jeg deler så meget ud, når jeg nævner ting på streams og sådan noget. Og det er fordi, jeg ser YouTube meget som en platform, hvor man egentlig bare underholder. Du ved, gør folk glade og skaber noget content, ligesom du er i et tv-program. I et tv-program, der breaker man heller ikke lige pludselig bare ned og så snakker om, du ved, ens liv. Altså, det er også derfor, jeg elsker meget at livestream, fordi jeg føler, det er der, man sådan har platformen til lige at komme og lufte ud med, du ved, sin rigtige fænge, hvis I forstår, hvad jeg mener. Fordi jeg kategoriserer meget de to ting for sig selv. Og jeg sætter meget pris på, at jeg kan være edgy og meget sindssyg i mine videoer, fordi det er virkelig det, jeg elsker at gøre. Og nu er der så 2.000 mennesker, der synes, det er fedt, og vi stiger vel forhåbentlig stadigvæk. Så det er nok det, I skal regne med at se for mig. Jeg elsker at lave rigtig satiriske videoer, hvor det er, at jeg gør grin med folk, eller hvor det er, at jeg bare prikker til folk, du ved, kommer med den stødende prikpind der. Eller hvor jeg bare generelt, du ved, irriterer mig som en psykopat for at parodere et eller andet. Det er virkelig det, som jeg sætter pris på at lave. Så er der selvfølgelig folk, der vil synes, man ligner en landlig psykopat, men det er så der, man så kan sætte pris på, at man ikke er en landlig psykopat i virkeligheden. I hvert fald ikke lige så meget. Jeg vil bare gerne have, at folk skal forstå, at uanset hvad det er, jeg uploader, om det så er noget fuldstændig gak, eller noget, hvor jeg bare er en helt anden rolle, eller hvor jeg bare, du ved, acter som en crazy. Jeg vil gerne have, alle mine seere skal ikke være i tvivl om, at jeg sætter pris på, at I også subscriber, liker, alting. Fordi hvis der ikke var nogen, der havde gjort det, så havde jeg i hvert fald heller ikke lavet YouTube. Mit liv på YouTube har ændret sig rigtig meget de sidste par år også. Og det er både fordi det, jeg snakker med, at Marcus HD reagerede på mig tilbage i 2018, men også fordi jeg har fået nogle rimelig gode venner inden for YouTube. Og det er folk som for eksempel Rasmus, eller Holst, eller Moller, eller Guldborg, eller hvem end jeg har mødt, de har virkelig gjort noget for mig, og får mig til at føle, at jeg faktisk er en ægte YouTuber, som faktisk skal sættes i perspektiv. Ikke bare en random fyr, som laver videoer på YouTube, som ikke rigtig nogen kender. Altså, det giver mig lidt en følelse af, at jeg faktisk, du ved, tilhører på den danske YouTube-scene, og faktisk gør et image for mig selv. Og det sætter jeg virkelig pris på, fordi som sagt, i starten var jeg ikke rigtig sikker på, hvad det var, jeg var gang med at lave, fordi jeg egentlig bare lavede videoer til mig, mine venner og mig selv. Men da så for eksempel Marcus HD reagerede til mit diss track, hvor jeg virkelig bare prikker ham ud og sådan noget, hvor jeg senere så begyndte at lave videoer med Lærke Bodilsen, så fik 11.000 views nu her. Altså, forstå mig ret, jeg begyndte at lave et image på, at det var mig, som lavede rigtig meget lort og grin med andre YouTubere. Følge med glemt i øjet. Så hvis jeg kan have den rolle på YouTube og være kendt for det, have en personlighed som det, så kan jeg ikke bede om mere. Fordi selvom vi alle os YouTubers, vi er det ene og det andet og det tredje, nogen sidder med 100.000 mennesker, der forventer en video af dem hver måned. Eller hver måned, det er fandme lidt. Hver dag, eller folk med 50.000, som lægger quality content ud, så skal alle selvfølgelig huske på, at vi er bare almindelige hverdagsmennesker, der selv har en hverdag. Jeg har en hverdag, hvor jeg går på arbejde, bor sammen med en kæreste og lidt forskelligt, ikke? Så det her, det er bare, ja, det er bare ramble for mig, det her. Jeg elsker det. The point is, guys, mange tak for 2.000 subscribers. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg ellers skal sige tak for det. I skal vide, at jeg knokler med røv ud af bukserne for at lave godt content til jer. For at streame, når jeg endelig kan streame, og bare gøre folk glade. Jeg synes, det er fucking fedt. YouTube startede med at bare være en lille hobby for mig, jeg bare lavede ved siden af. Ikke noget, jeg sådan rigtig snakkede med folk om. Fordi alle mennesker kan jo være YouTuber, uden rent faktisk at lave noget, som man bliver anerkendt for. Både i 19, i 20 og i 2021 har jeg gjort YouTube til noget, som rent faktisk er en definition af mig, på en måde. Jeg er ikke bare Morten Laursen, som uploader videoer på YouTube. Jeg er YouTuberen Morten Laursen. Så jeg har allerede været fucking crazy. Jeg har fået monetized min kanal, hvilket tog mig et shit ton af energi. Jeg har fået ramt 2.000 for den sags skyld også. Jeg har fået en masse faste serier, jeg kan se i mine kommentarfelter på min stream altid, så jeg har faktisk nogen, der faktisk ser op til mig nu. Både på gaden og over Omi TV og alle mulige steder er der folk, der genkender mig. Det er fedt. Jeg elsker det virkelig. Og jeg gider ikke lyde som om, jeg er sådan en primadonna, og jeg skal lyde som om, jeg er en stor YouTuber, fordi nej, det er jeg ikke. 2.000 er ikke mange i forhold til 100.000. Men det er stadigvæk en slat. Og jeg ved, der er rigtig mange mennesker, der nødvendigvis ikke er subscribet til mig, men har set mig via Moller og så videre, som også genkender mig via der. Bare generelt set er jeg glad for den position, jeg egentlig
i gang med at bygge op. Det er ret fedt. Jeg har i hvert fald begyndt sådan at lægge min hovedblod til nogle ret seje projekter. Jeg skal bare lige se, hvornår det bliver muligt at gøre. Hvor lang tid har jeg optaget indtil videre? Jeg føler, at jeg har snakket i sådan 40 år. Men nu over det, guys. Jeg tror ikke, der er så meget mere at sige. Mit kamera begynder også at løbe tør, kan jeg se. Jesus Christ. Jeg lavede den her video for at sige mange tak for 2.000 subscribers. Jeg sætter pris på hver eneste, der ser med. Og vi skal bare have nogle banger videoer og have nogle banger streams og... Vi skal bare bank den ud af, det lyder rigtig forkert. Udover det, guys, så tror jeg ikke, jeg har så meget at sige. Jeg kunne kæmpe videre i evigheder, og det ved alle godt. Husk selvfølgelig at smide et like, kommentar om, hvad du synes er fedt på min kanal også. Og abonner, hvis du ikke gør det allerede. Følg Instagram, lyt til Spotify, you know, you already know. Og så ses vi simpelthen i næste video. Fuck, hvor lyder jeg kliché. Holy shit. Skulle man eventuelt røve de små projekter, man sådan tænker over at lave til YouTube? Oh god. Morten, nu giver du mig det dumme!